Komm, sei ein Random! Hvad?
Pas på, at der skal ikke bolle. Takke, takke, takke. Kom op, Joachim. Eller... Ja, Joachim. Kom, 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 kom. Kom! Udmærket, udmærket! Kom, vælge, vælge, Mads! Kom, Mads, kom nu! Kom, Ravne Malte! Kom, kom, snak sammen! Ja, med, med, med! Kom igen, kom igen! Okay, blok, blok! Husk afstand til ham! Victor, Joachim, skal du huske at komme med ned, ikke også? Hold den der 2 meters afstand, den går af ham! Kom, en duel på her. Tæt på, Malle, tæt på. God tur før os, Thomas. Alene. Godt. Brede, brede. Vælge muligheder. Kom, kom, Malle. Kom igen. Kom væk, kom væk, Kjubo. Kom igen, kom igen. Smak ind, smak ind. Organiser lige. Kasse op i linje. Kom, Jokken, lidt imod. Løft og luk, Malle, luk med. Rolig, bare følg med dem. Godt, Johan. Nej, nej, nej. Du er en trækker. Godt spiller, Martin. Kom. Udfordre, Thomas. Ej, udmærket. Videre. Så har vi løbet derovre, gutter. Mathisen! Kom så, Malte, tæt på! For let, gutter! Joachim, det er dig. Kom, Joachim! Kom, Joachim! Bare forbi ham, forbi ham! Kom afsted! Sådan der! Kom, kom! Direkt, Joachim! Kom så! Godt at se! Godt spil, altså, Joachim! Ej, jeg vil ikke få en god førstebrøring der! Godt, Malte! Martin, nu må du hjem og hente den igen! Sagt hele tiden til Bink, hvis de går op imod. Så sagt til Bink, og så falder I. Kom ned og luk det af! Victor, skub lidt mere over af, Victor! Hey, her, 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 her! Godt offer, Malte. Kom, Thomas, gå ned. Og så vender vi. Ja, vend det, kom. Det er godt, det ud. Kom, kom, udfordrer. Du er godt. Sådan der. Hey, så skub ud. Så skub lidt op her, drenge. Kom. Udmærket, drenge. Kom, Palle. Kom, Tobias. Selv højre. Godt, Mads. Ja, Mads, kom. Kommer nu. Mads kommer der. Kommer nu, kommer nu. Palle! Rolig. Godt, Malte. Ja, rigtig bælte, og så baggrundbælte. Jep, sådan. Han fulgte med dig, eller? Kan du have langt? Ja. Luk den, H.C.
Godt noget, Malte. Vinde, Kom videre, dreng, kom.
Kom hurtigt, Øster. En på din normale plads inden foran, det bliver så Tobias derinde. Inden foran Tobias. Bare kom ind, kom ind, kom ind, kom ind, kom ind, kom ind. Nej, Jokke! Så er du bæreste nede nu, Nella, ikke? Ja. Kom op i det, kom op i det! Victor, kom nu, mand! På, på! Ja, okay, stop. Rolig, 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 Anders. Rolig. Så er det sgu ikke det. Du er meget med i det. Victor gemmer sig. Jeg har set, hvor langt. Hvor er der arbejdet, drenge? Rigtig fint, du er her. Spil tilbage. Så spørg her. Sagt, du skal med, Anders. Sagt, du skal med. Tag det som et hjørne, ikke? Få lige folk med op. Lige et par minutter mere. Ej, I er alt for langt tilbage, Anders. Kom ind med det! Under, under, under! Nej, det gør I ikke det der. Hey, hey, vi må baby her, Jakob! Der, ja! Godt kort, du! Overvind den her duel! Hop med op i duellen, ikke de stående på fødderne. Med op i duellen. Kom nu med, Øster. Kom nu. Kom tæt på. Han får lov at vende hver gang, gutter. Ja, det når du. Du har kunnet sige hernede, hernede bagved jer. Kom, lille rød. Læs gang med uddrømmer. Mads, kom lige herop. Kom igen, Mads. Kom igen.
Nå, vi er i gang, gutter. Kom. Kom der, Abi. Igen. Kom, Martin. Ah, Martin. Kom, luk det derovre! Joachim, bare træk lidt ned derovre! Bare træk ikke engang ned! Ah, fint, Rune. Bare vente på dem. Vente på dem. Det er ikke for langt frem. Lille og Øster herinde. Lille og Øster, stå tæt. Lille og længere ind mod ham. Hvis du kommer derinde, jo. Så er jeg, der har anboldet derinde. Igen! Godt spille fra, gutter. Kom, Mathisen har over her. Come on!
Få lov at slå den! Malte! Kom op! Kom op! Kom op! Thomas Lange! Du går ned på midt-midt! Nej, midt-midt! Fokus! Og Malte, du går lige i gang! Du går lige i gang! Kom, Joachim, arbejde, gå lige det! Fremragende spil der! Han er deroppe! Han er deroppe! Han er deroppe! Han er deroppe! Mads, kom nu med! Mads, kom nu med! Kommer! Det er fremragende, Joachim! Videre, Joachim, videre! Stærk, Joachim! Giv hatten, gutter! Giv hatten! Kom, Martin! Igen! Igen! Så falder vi, drenge! Vi er undertal! Mads, fald! Så fald ned! Hey, Jakob! Tænk nu om, gutter! Hjem! Mads, fald, så hjem! Så stiller vi op! Hey, drenge! Husk nu, vi er undertal! Tænk nu om! Det er sgu sjovt, Allan. Der var der kommet lige ud fra du. Godt, tro på det, gutter. Kom, Jakob. Joachim, løb foran igen. Godt lavet, Jakob. Kom igen. Thomas, falde, Thomas. Ned på tieren. På din højre. Fald ind igen, Neller. Kom, vi har også taget tiden, gutter. Kom, Hjælp!
Kom falske med! Du er alene deroppe! Ah, kom igen! Ja, Jonas er med. Nej, Jonas er ikke ude. Han har ikke to udskifter, ikke? Jo, der var både post og... Hvor er post? Hej, Tobias, er det der? Hvad fanden så det? Nå, nej, han rammer. Kom, dreng, tænk os om! Godt, kom igen! Martin, med! Kom igen, kom igen! Martin, hele vejen, hele vejen! Kom, kom! Kom nu, Martin, kom nu! Det er der inde på ham, kom nu, kom nu, kom nu! Sådan, der! Kom, bliv ved at kigge på ham! Du flytter op, Thomas! Kom, kom med hjem, Martin, ja? Kom ikke! Kom igen! Kom igen! Kom mig op og søg det! Kom Thomas! Joachim bag ved Thomas! Sådan der! Martin med! Kom, kom, kom! God bold! Og Joachim kan også med. Simon, du er klar. Victor, du er klar. Hvad siger du, Joachim? Skal du lige ud, Joachim? Godt idé. Victor. Kom over, han skal over. Kom så, blok! I bund! Og Victor, skal vi sgu til tæt på derovre? Jeg er rundt til skidsbrudder! Ja, vi skifter dommer! Mathisen, kom! Er det mig? Ja! Mike, så er det Vent. Kom nu, hold nu tæt i rækkerne, der ikke. Lige før vi skal have forsøg til landet. Vi har to forsøg, der kører. Tre maneller. Godt, Martin. Godt, hold lige det, gutter. Valde er herude. Kan jeg lige den, kom. Ja, prøv at se, om I kan være med at slå den sidste afgørende afløbning hver gang. Kom. Det er godt, Valde. Kom igen. Ah, kom igen. Kom, han er derude. Kom. Godt, det der. Godt spillet, gutter. Rolig, Jacob. Rolig, Jacob. Ja, vi har den. Simon, bare varm op stadigvæk. Du er ikke helt varm i øvrigt. Der er lige en tid, der er lige en tid. Det er bare gutter. Først på det. Igen, Øster. Igen, igen. Kom, Victor, du har ham der. Valde, følg med derinde. Øster, baby! Kom ned, Joachim. Martin, med. Martin, kom. Skub dig op, gutter. Kom, hvad er det, du har udskiftning? Skal jeg sige, at det er Martin, der? Allan, jeg er nødt til at have Martin. Hey, videre, videre, drenge, videre!
Morgen er det 1,5 minut. Du må tage lige lidt til. Åh, nu! Okay, det er okay, det er okay. Sving! Stadig, når du kommer ind i dag. Når du kommer ind. Godt, Sving! Ja, det tager jeg til. Kom nu ud! Godt, Martin. Sådan. Kom, kom, kom. Du sagde, det stod, Martin. Nej. Den der står igen. Morten. Malle, du skubber op på midten igen. Thomas, kom ind. Ja, bakker det. Ja, Thomas. Vi skal lige få oversat dig igen. Godt, Morten. Kom til dig, så er vi i gang igen. Kom! Ja, søg bolden, kom! Det er godt, Joachim. Så cykler vi! Kom! Thomas, er der inde! Ja! Fuck, det er sæt hurtigt. Ja, Joachim! Kom, Mario! Kom, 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 kom. Simon, du er 12, ja? Det er okay, man. Markus, lærer det! Næste gang, slip bolden! Du kan starte det. Det er Jacob. Op og gå! Vinde fejler, vinde fejler! Ja, det skal vi op, vinde! Kom nu, det er det! Dommer! Er det nu, dommer? Dommer! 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 Ja, smelt spillet! Dommer, udvisning! Even op! Fremragende stampe! Martin mod! Morten, har du... Kom i position for dig, hvor er du den der lidt sådan? Kom. Kom, klar igen. Kom igen. Højre op! Godt med alle det. Der er ryk, Jacob. Igen, igen. Videre, videre på de to. Kom nu. Drenge for staten. Kom nu, mand. Stærk, Morten. Hold op, kom. Videre, Mads. Victor, kom nu. Johan. Godt, Øster. Kom nu. Jeg må sæt. Ej, kom nu, Thomas! Kom, skal jeg lide. Kom, kom, kom! Det er kvæst, dog! Kom, ikke vælge! Se ikke selv ud, dig. Jeg styrer det nu. Kom ind! Ud til bolden ud! Der er en mand, der ligger! Martin, ud med bolden! Ud med bolden, Martin! Sådan! Sådan, godt med alle. Kom, Mads! Fald lidt ned, Martin. Godt, jo. Hjem af. Vi ser fuld hammer. 20 minutter, du har. Næste gang, når du er ude, så bytter vi dig, Martin. Ja.
to på det, ikke også? Ja. En takt over det. Det er sådan, at du sæt på, Østrup! Kom! Kom, Ravn Østrup. Kom, Martin, kom. Sidste her. Vi skal ikke forbi dig, vi skal ikke forbi dig. Kig på den. Nu! Ja, det er godt. Ja, det er godt. Ja, det er godt. Ja, kom, altså! Tag så har vi den næste gang. Kom med, Jacob! Udmærket, Jacob! Martin, læg ud, stæk bredt! Ha' det godt, Joachim! Kom, vi skifter! Martin, kom ud! Simon! Du lærer venstre! Jakob og Simon, de smøder til mit mand der, så Jakob, du har en midt på. En på! Ryk! Simon, hvad skal du nu? Hjem, kom nu. Tak nu igennem for helvede. Ja. Kom igen, tilbage igen, tilbage igen! Jeg synes ikke, men der kan jeg ikke se, at jeg står langt ved kvartet. Jeg synes ikke, det var noget, men det ved jeg ikke, om han tager. Jeg skal ikke meget til, at han har kvartet. De står tæller på, de her. De er bedre, hva'? Se, der er nok ikke langt ved der er nogle bukser herovre, for der er også noget af vores. Ja, noget tøj herovre også. Jeg har stampestand. Kom, vi hjælper den ned. Jeg tager Simon. Hey, tag det hurtigt ud til Simon! Kom Simon imod! Ej, det er ikke jeg, der skal stoppe herude. Ja, det er fordi. Kom igen, Jakob! Morten trækker bredt herude og gør klar og spilbar herude. Kom, Malte og Jakob derinde. Vi skal holde dem op derinde sidste her. Vi vil med arbejde, kom! Kom, kom! Vi vil med arbejde, kom! Som Victor, han er fri, Øster! Spil ham nu! Det går sag med flaksen, Møster! Kom, du har den, Jakob! Fortsæt, Morten, fortsæt! Simon! Du kan se, hvor de løber, kom nu! Kom hjem, Simon. Simon, med hjem. Ind til morgen, Tom. Hey, lige med, Simon. Hey! Jeg træner til i dag, Simon. Det kan jeg godt. Kom op, samle op, Marcus. Kom! Okay, så lukker vi af herovre. Lukker vi af herovre. Morten ned på her. Kom! Ja, nu bliver bare der alene. Thomas, du har dig ind. Kom, kom. Og kom foran. Hey, kom. Du kan ikke stå herude stille, vel? Du lige komme ind. Vi skal have lidt flere løb på boldholder. Kom. Kryds løb. Og løb på os boldholder. Jeg glæder. Jo, gør det. Simon faldt ned på bakken. Hvordan er det, Søren? Skal vi lige ud og have... Nej, vi skal lige have dunkespil. Hvordan? Kom her, kom tilbyde her, drenge. Tilbyde her.
4. Er du okay? Dommer! Vi sætter ham ind igen. Godt. Godt for dig, morgen. Når vi kigger på, vi tager. Samme, kan du godt svare? Kom, Simon, gav en spændt. Så må vi få en anden. Godt an, mand. Super dreng. Kom igen, kom igen, kom igen. Udmærket, udmærket spil her. Kom, ball så! Joachim med og luk det af! Og lyd på, gutter! Martin holder lige gang. Godt det der, Andreas. Rigtig godt. Så på plads igen. Joachim, bare hit den, holder klart over. Den kommer lige pludselig. Kom, det er Hente, det er Hente. Klar, det er Hente. Simon Bælge. Simon Bælge. De skal kilde dig ind, kan du? Jeg synes, de står langt fremme. Ja, mand! Joachim, fuld af! Kør, Morten, kør! Kør, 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 kør! Du løber fra, Morten! Hvad, Simon? Hvad, Simon? Ah, det er flot. Ah, kom Simon. Simon, du lunder jo Simon for staten der. Godt, Thomas. Gør det, gør det. Røg. Kom, god sat. Den går så tæt på, så det er det. Kom med bær, Simon. Slå det. Ja da. Kom så ind det! Kom nu! Kom nu! Hey! Simon er vej! Simon er vej! Gode ture, Thomas! Simon! Simon! Stop det! Simon! Samme her! Samme her! Hey, gutter! Kom med! Se på Øster! Hold nu! Vi skulle hænge sammen! Vi skal hænge sammen! Du må ikke tage fra! Du må ikke tage fra! Flot, Morten. Kom, følg med hjem, gutter, mand. Mads Madsa, kom hjem. Hey, vi må ikke falde fra hinanden. Baldringen må sgu ikke stå alene derovre. Det er det, Simon.
Kom nu! Kom nu!
Martin, bag ved dig. Martin, bag ved dig. Der, Martin. Rolig, Rene. Mads, kom nu herovre. Få se Mads og Victor derovre, Thomas. Martin, det er der linje dommer. Løb, jeg siger. Vente. Vente, kom med hylder. Flot. Kom med, Thomas. Få det. Ja, da. Det er venstre. Vær ud. Okay, prøv at tage det sidste, gutter. Vi skubber op. Du spiller midtbane, skubber du Martin helt? Nej, du går lige med spalt for helt frem, så tager du lige kant. Det er det, vi skal helt bolde op. Det er det, Med hjem! Nej, skal vi ikke stille? Kom, drenge! Ja, 2 minutter igen, drenge. Vi skal nødt til at give til sidst der. Opmærksom, Øre! Martin, hjem! Simon, hjem! Hele vejen! Helt øst og bag dig! Mads, spil så! Mads, du spiller angriber! Jeg er også godt, at vi er hjemme der.
Sidste minut. Det er vokbold. Kom, Paulum! Kom, drenge, sidste minut. Træk ind af. Hey, Simon, lad over den anden side. Kom over, Simon. Kom over. Nu skal vi kalde for tusind. Det er meget. Det går 30 minutter. Ikke. Kom det sidste gutter. Kom Simon. Godt morgen. Ned og stå. Kom, kæmpe til, så er der helt af, gutter. Simon, hele vejen hjem, hele vejen hjem. Simon, hele vejen. Kom igen. Godt, Martin. Sådan der. Godt, stikke ud, gutter. Ah, det er nøj. Super, drenge! Kom, gutter, kom!